Jeg viser, hvordan man kan løse en eksponentiel ligning som den her. Når man skal løse en eksponentiel ligning, det vil sige en ligning, hvor den ubekendte står i potensen, eller som eksponent heroppe, så skal man have fat i værktøjet logaritmer. Så jeg tager logaritmen på begge sider af lighedstegnet. Logaritmen der til 1,32 i x'te og logaritmen til 217. Og så bruger jeg en logaritmeregneregel. Den kan jeg lige notere hernede. Den siger, at logaritmen til en potens a i x'te, det er det samme som eksponenten gange logaritmen til grundtallet. Man kan altså sige det sådan, at man må tage eksponenten her og sætte ned som faktor i stedet for. Så det bruger jeg her. Så mit x, der står heroppe som eksponent, den sætter jeg altså ned. X gange logaritmen til 1,32. Så jeg har altså bare omskrevet venstre siden, fordi der gælder den her logaritmeregneregel. Og højre siden sker der ikke noget med. Sådan. Logaritmen til 1,32 og logaritmen til 217, det er jo bare et tal. Og der står altså i virkeligheden x gange med et tal er lige med et andet tal. Så for at isolere x, så dividerer jeg altså med logaritmen til 1,32 på begge sider. Så står der x er lige med logaritmen til 217, divideret med logaritmen til 1,32. Og det kan man lige få tastet ind på sin lommeregner, og det giver 19,378, hvis man vil have 3 decimaler med.